Ja, godmorgen Morten og godmorgen, Anders. Anders, det er fordi egentlig så skal jeg optage Morten her morgen, men så lige pludselig så dukker Anders op. Anders, hvor er du fra? Jamen jeg kommer med grøntsager fra Øhave og lige ved at levere her hos Vø. Amen, det er dejligt. Det er lille Sydfyn, vi kender alle sammen hinanden. Ja. Hvad specialiserer jer i? Vi er en lille grøntsagsproducent på Tåsinge. Vi har forpagtet jord og skiftekær, men ikke særlig meget. Og så prøver vi at dyrke så mange friske og så bred en sæson i løbet af sommeren. Ja. Men vi prøver også at gøre vores landbrug til et samlingssted, for et sted, hvor folk kan komme og et sted, folk skal opleve. Så vi ligesom prøver at sætte flere ord på landbrug, ja, og få skabt nogle gode råvarer. Så må vi gå videre til Morten her i dag og få lagt nogle ord på økologi. Er du frisk på det, Morten? Ja, selvfølgelig. Det er nok den her, der er bedst. Ja. Salatmix. Salatmix. Hvor der bare er blandet blade. Gurker, jeg har høstet her til morgen. Lidt gul squash. Ja. Så er det en lille smule tomater. En lille smule. Helt modne og friske. Og blomster selvfølgelig. Men det er det sidste stop på leveringen her til morgen. Så bilen har været helt fuld. Det er meget nært. Så Morten, det er en af de sydfynske aktører inden for økologi. Ja, det er en af vores samarbejdspartnere, kan man sige. Ja. De dyrker så nogle specielle ting, som man ikke lige kan gå ned i supermarked og købe. Vi har hele Fyn som vores base. Altså, vi har forhandler kun med fynske og sydfynske producenter. Nej, altså vi kører i kasser. Vi laver grøntsagskasser til vores medlemmer. Og der afsætter vi ca. 50 grøntsagskasser om ugen, hver anden uge. Vi har udlevering hver anden torsdag. Og hvad er der i sådan en kasse? Jamen der kan man vælge mellem to kasser. En til 60 kroner, en lille kasse og en stor kasse til 100 kroner. Og der er ca. 8-10 forskellige ting i den store kasse. Det er sådan frisk salat, kartofler, gulerødder, løg, spiger, det kan være kål, og det kan være kartofler, bagkartofler, sølvbeder osv. osv. Hey Morten, nu kører Anders, og han kommer jo egentlig kun over fra Tåsinge af. Ja. Fordi kortest mulig levering, det er det handler om, eller? Ja, det er en af filosofierne bag foreningen. Vi vil meget gerne bringe friske grøntsager ud til folk, der ikke har været på langfart. Det vil sige, at vi vil gerne have nærheden ind. Vores grøntsager bliver som regel høstet om formiddagen og leveret, eller høstet om morgenen og bliver leveret om formiddagen, så vi kan udlevere dem om eftermiddagen. Og det er kort levering, friske råvarer. Morten, jeg vil gerne lige bore lidt mere i det der med, hvorfor skal vi have økologi? Har du tre gode punkter, for eksempel? Ja, det synes jeg. Altså, hvis vi tager tomaten, der er der ikke noget bedre end solmodne tomaten. Den smager selvfølgelig af sommer, men den smager også af noget. Det gør en spansk tomat eksempelvis ikke, efter min mening. Så er der sprøjtegiften. Hvorfor skal vi have det i vores mad? Det kan jeg ikke rigtig se. Vi har så meget fokus på miljø og klima lige i øjeblikket, så det er jo ikke noget, vi skal fylde vores krop med. Og så vil vi gerne komme lidt tættere på hinanden. I foreningen har vi forskellige arrangementer, blandt andet fælles spisning, hvor vi selvfølgelig har økologi i højsæde, hvor vi får vores lokale bager til at levere det økologiske brød og vores lokale kok til at lave et økologisk måltid mad ud fra de råvarer, vi kan få, der er i sæsonen. Så det er i hvert fald tre hovedmål, som vi har i foreningen. Jamen Morten, tak for i dag. Jamen selv tak. Det var spændende at høre lidt om økologi. Ja, tak. Hvad hedder det? Vi har helt glemt at snakke om redskaber. Har du et yndlingskøkkenredskab? Det kan du tro. Altså min køkkenkniv, det er helt sikkert det, der er mest i brug. Og blandt de knive, er der så en? Jamen, det er helt sikkert min firkantede grøntsagskniv. Den er i brug hver dag. Uden den, der bliver der ikke lavet mad. Nej. Hvad med i aften? Skal den i brug i aften så? I aften er jeg inviteret i byen, så det skal jeg ikke, men ellers så ville den have været i brug. Den var i brug i går aften, så det skal jeg også igen i morgen til aftensmaden. Så ingen tvivl om det. Dejligt. Det er godt. Tak, Morten. Jamen selv tak. Hej. Hej. Ja, tusind tak til dagens interviewperson. Se med igen i overmorgen, fordi der er der en ny person, der fortæller om, hvad der har betydning for ham eller hende i vedkommendes køkken.